alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en smør-challenge. Lad os bare komme i gang. Nu har vi smør og skal spise den hel pakke. Så jeg skal bare spise det hele, jeg kan. Nu åbner jeg den og spiser den hele min pakke. Gutter. Kan du huske bare i Boksemmerland, der er nogen, der bruttede med en edderkop i gulvet? Det var det for i dag. Jeg kan ikke spise alt smør, hvad jeg kan. Det smager ikke så godt. Husk at like og subscribe. Peace out, fishes!